Nick Rasmussen, sæson nummer 2 i Skanderborg håndbold. Åbningskamp i morgen mod Skjern håndbold i Santander Cup. Kan du gøre os lidt klogere på, hvad du har oplevet her de første par måneder her i opstarten? Jamen, jeg synes, at det har selvfølgelig været en gang blandet bolse, som det altid typisk er i opstarten, men jeg synes på skadesfronten, at vi kom rigtig flot igennem, forstået, hvor vi har været næsten forskånet for uheld, så det har betydet, at vi har haft kvalitet i alt det, vi har kunne lave, og vi ikke skulle, ja, vi har bare kunne køre videre hver eneste træning og hver eneste træningskamp efter, ikke efter det samme, men med alle spillere intakt, det vil sige, at alle har haft god mulighed for at blive prøvet af, og jeg har haft mulighed for at prøve en masse forskellige konstellationer. Så synes jeg egentlig har været positiv, og så der er ingen tvivl om, at ja, vi har, når man skal ind til at spille tre nye bagspillere ind, så har på holdet, så har vi selvfølgelig, eller så i hvert fald valgt at prioritere at have meget stor fokus på vores angrebsspil for at få det der til at sidde i skabet så godt som overhovedet muligt. Det er jo nogle tunge, hvad kan man sige, positioner, som både har forladt holdet, men det er også nogle store personligheder, som er kommet ind. Så det har vel været en hektisk fase, den her, i modsætning til sidste sæson, hvor vi stort set ikke rigtig skiftede noget ud. Ja, det er klart, at der er kommet 6 nye spillere ind, og der kan man jo sige, at relationerne var på plads inden sidste sæson, og der har vi lavet et stort stykke arbejde, ikke mindst med Marcus Nørgaard i spidsen, i forhold til at få samlet trådene og skabt en indbyrdes forståelse og kendskab til hinanden, og det kulminerede på et eller andet niveau her i den træningslejr, vi var på i Sverige her i weekenden. Men jeg synes også generelt, så er det gået hurtigere med at kunne lave nogle små ting med hinanden, end jeg havde forventet. Og så er jeg meget, meget spændt på at se, om vores defensiv, den formår at holde vand, som den har gjort i store dele af opstarten. Fordi at der er ingen tvivl om, at der har vi også skiftet lidt ud og spiller med en lidt anderledes konstellation, end vi gjorde sidste år. Så det har jeg været spændt på, det er lykkedes hidtil, men nu skal vi stå sin store prøve for alvor i morgen. I har spillet 7 testkampe, I har vundet de 5, tror jeg, og tabt 2. Sådan helt overall, er du så tilfreds? Ja, jeg synes, jeg er meget tilfreds. Selvfølgelig, man spiller jo træningskampe på en lidt anderledes måde, end man måske vil spille turneringskampe, men jeg synes, at jeg har i hvert fald indtil nu, de erfaringer, vi har gjort os, det er, at alle spillere er i stand til at byde ind. Og det tror jeg måske, at det kan blive en stor fordel, eller en stor fordel, det kan være en fordel for os over en lang sæson med 26 kampe. Ikke mindst, når man måske rammer december måned, og der er nogen, der er lidt metaltrætte og så videre. Hvis vi kan holde gang i den bredde, som vi har gjort hidtil, så tror jeg måske, der kan være lidt ekstra at hente i nyerne. Jamen, jeg er generelt meget tilfreds og fortrøstningsfuld og glæder mig helt vildt til i morgen aften. Skjern, det er vel ikke nogen ønske modstander at trække her i næst sidste runde inden Final Four? Nej, altså hvis man tager afsæt i at skabe sig den bedst mulige mulighed for at gå i kvartfinalen, så er det vel nærmest den værste modtræner, man kunne trække. Men omvendt, så er det jo en kærkommen lejlighed til at give hjemmepublikum og komme op og se noget flot håndbold, når de danske mester kommer på besøg, og se om hjemmeholdet i det her tilfælde, Skanderborg håndbold, de kan byde med de danske mester op til dans, som i hvert fald vi vil forsøge at gøre alt muligt for at, ja, og vise, at vi er der, hvor vi skal, inden vi om 10 dage skal møde Tvis i den første turneringskamp. Hånden på hjertet, Nick Rasmussen. Har vi en chance i morgen? Nå, man har altid en chance. Men det er klart, at jeg synes egentlig, vi havde 2 fornuftige kampe, eller en god kamp, en udekamp i Skjern sidste år, og så blev vi sådan mere eller mindre pillet fra hinanden, da vi spillede hjemme sidste år. Men jeg tror egentlig, at vi kan lave en fornuftig indsats, og når man kigger på vores testresultater, så har vi spillet en fornuftig kamp mod Tvis, som vandt helt fortjent, men vi har også slået Aalborg, og når jeg nævner de 2 modstandere, så er det jo fordi, at det er sådan nogen, som typisk i forhold til de modstandere, vi har mødt, som er tættest på at være sammenlignet med Skjerns niveau. Så jeg er fortrøstningsfuld og glæder mig, men jeg er også klar over, at der venter et hårdt stykke arbejde i morgendagens kamp, men jeg kan mærke, at nu har jeg sidste træning overstået, og allerede i går, da vi mødte op til taktikmøden, så kan man mærke, så er der lige pludselig en helt anden stemning, og det er meget svært at forklare for dem. Helt anden stemning, end der har været hed til. Folk nu glæder sig til at blive slummet løs. Det er den gamle cirkushest, der lugter savsmuld. Ja, det håber jeg ikke kun den gamle gør, men det håber jeg også alle de unge, og de mellem gamle eller mellem unge gør. Jeg håber alle i Skanderborg håndbold, der omkring ligehold, er klar til at give den en skalle fra i morgen af.